Hej derude. Så er vi afsted igen. Klokken den er lige nu 8, og Markus han er ved at smide båden i vandet. Der har jo været den her storm, og det har simpelthen gjort, at der er en helvedes masse regnbuer, der angiveligt skulle være sluppet ud i det danske farvand. Og de skal jo ikke være der. Så nu har vi simpelthen taget chancen og set, om vi ikke kan komme ud og finde nogle af dem og få dem op. Så prøv at følge med her, når vi smider båden i og sejler afsted, og se om vi ikke kan finde nogle af de famøse regnbuer. Efter cirka 10 minutter er vi fremme her på første plads, og der gik ikke engang 10 sekunder, før Markus faktisk siger, at der kommer en stime på min højre side. Grunden til, at han kan se det er simpelthen fordi regnbuerne har en tendens til at svømme med rygfinden helt op i overfladen, så de er rigtig nemme at spotte, når de rent faktisk kommer. Det der så bare var med det her, det var, at de svømmede helt ind under land. Så vi skulle gå rigtig forsigtigt til værks, så vi ikke skræmte dem. Men I kan jo prøve at se med her, og så prøve at se, hvad der sker, fordi det var lidt af en overraskelse, når man tænker, der kommer en helt flok regnbuer. Fuck, de kommer bare. Ja, det er ikke meget længere end det der. Hvad hvis vi sætter os bag stenene? Sæt dig bag stenene. Det er så det godt ind i havnen. Ja. Ben. Ja, gå videre. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke, Markus. Er det? Det er en havre. Det er en havre. What the fuck? Jeg mærkede bare duk. En pæn fisk. Ja, 45, 50 måske. Den er ikke stået hen. Den er 35 år egentlig. Det har den. Prøv at se, hvor flot den er. Den er fucking flot. Det kan jeg godt skrive. Den sidder lige i lårlæggeren. Det ligner nærmest en bækker jo. Jamen, det er det. Og den er ikke bare ikke op og fisker til hælen. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Ej, det er fucking grine af den. What the fuck? Det er så sygt der. Nu ligger den ud. Og kæft, den synker langsomt, den gør. Ja, den gør. Den går den rigtigt? Ja, den går helt rigtigt. Den går rigtigt. Fuck, det er genialt. Det var noget, jeg tænkte på, at det måske den, der skal gøre sådan der. Hvor kæft, den er flot, mand. Sådan. Så er vi i gang på regnbueaften. Ej, hvor er det dumt. Det ser man altså ikke så tit. I havblik. I havblik. 5 meter fra land. På knæsneren. Ja, på knæsneren. Kom, vi sætter os ned, hvis vi sætter os ned. Ja. Det var lidt en overraskelse at tage en havørred på en stim regnbue, der kommer svømmende, ja. Og så en rigtig flot farvet fisk. Der skulle ikke gå lang tid igen, før vi fandt den næste stim, og så var Markus på pletten med det samme. Prøv at se. Ui, den blev en flue. Ja, det er godt, Markus. Det er en regnbue, den skal bare op. Ja, du skulle lige en lille rambo, du.
Så er vi ude på første plads, cirka en time. Vi nåede dårligt nok at lægge båden til og komme ind, før den første time kom. Og ja, en lille en. Og en havørred senere, som svømmer videre. Så nu prøver vi at skifte plads og se, om vi kan finde nogle andre. Fordi de her, de er meget skræmte nu. Så nu sejler vi videre. Så prøv at følge med. Efter heldet på første plads, der forsvandt det lidt fra os. Vi sejlede frem og tilbage fra pladser for at prøve at finde fiskene, men de var ikke rigtig til at se. Ind til sidste plads, hvor jeg kunne gå på den her høj og spotte ud over vandet, hvor vi kan se en enkelt fisk kommer mod Markus. Det gør simpelthen, at jeg kan guide ham, hvor han skal lægge fluen, og det var simpelthen så underholdende. Prøv at følge med. Bliv stående, ja, det er det. Ja, ja, den er der, den er ikke særlig... okay. Den kommer nu, du skal kaste 3 meter ud over. Du skal lægge den ud foran dig nu. Ja, nu er du bag den. Du er bag den. Den ligger, nu svømmer den ud af. Ja, der, ja, lige. Vent. Der. Nej, bliv ved. Den kommer nu. Den kommer der. Åh, oh, hvor er det vildt. Jamen, spotterne. Det var det for i dag. Intenst og en hel del sejlads. Vejret har været sådan lidt svingende. Faktisk okay vejr til at starte med. Vi havde lige på vej hjem fra Knuds Hoved af, der kom lidt bølger. Den klarede det. 2 fisk blev det til. 2 regnbuer. Og en enkelt rigtig flot havørred. Det er første gang, jeg nogensinde siger, at jeg fanger en havørred som bifangst på sådan en tur. Det er sådan lidt sjovt. Men det er fedt. 2 fisk mindre, og ja, de var der bare ikke i dag. De var der til at starte med, men det var små fisk, ikke? Altså et kilos penge, 1,5 kilo. De er større derude. Så pak grader, kom afsted, og så ses vi i næste video. Hej.